Det kommer som en kæmpe overraskelse. Jeg troede alt talt, at vi havde noget forsamling inde på værkstedet. Og så er der et eller andet, der ikke helt rigtigt er, som det skal være. Og så kan jeg godt se, så kommer der lige pludselig en rallybil ind på værkstedet. Og så er der vist et eller andet, der skal til at ske. Jeg hedder Anders Bæk Petersen. Jeg arbejder ved Semler Mobility i Aalborg. Og jeg er årets mekaniker landet. 2023. Jeg har indstillet dig, Anders, på grund af dit sind. Og på grund af den måde, du arbejder på. Det er dit smil. Du er super behagelig at være sammen med. Det, der er karakteristisk for dig, det er jo, at du gør uanset hvad vi siger, så gør du det. Og vi stoler på det, du laver. Så jeg er da glad for, at firmaet sætter pris på mit arbejde. Det betyder meget for mig. Det er en utrolig fed oplevelse, der følger med. Kom ned og se noget rally og sådan noget. Det er jo fedt. Det er jo fedt.